Hej og velkommen tilbage til Krevit, og det her er for mig ganske særlige afsnit af 100 Baby Challenge. I dag der skal vi have de andre flyttet ind i det her hus. Det er et hus, som jeg har bygget på Twitch, mens mine viewers de sad og så med, og vi havde en rigtig, rigtig hyggelig med at få bygget det her hus. Hvis ikke du så med på Twitch, så har jeg også lavet sådan en mulighed for, at man kan se et lille sammenklip, bare lige ved at sige af, hvordan jeg byggede huset. Men det er faktisk ikke så lille endda, det er to ret store afsnit. Men jeg skal nok sørge for at linke til dem hernede under, hvis de er kommet ud på det tidspunkt, hvor jeg sætter den her video op, men jeg er faktisk ikke sikker på, om ikke det kommer til at være sådan, at det kun er det ene af afsnittene, der egentlig er kommet ud. Men i dag skal vi altså have dem flyttet ind. Diana, hun er flyttet til et lidt mere børnevenligt område. I kan se, at vi har parken lige her over til højre for deres bygning. Så det er et rigtig, rigtig dejligt sted for en børnefamilie at bo, og det er jo altså fordi, at hun efterhånden har tingene godt kørende med sin forfatterkarriere, at hun har mulighed for at flytte herhen. Egentlig så havde vi lånt 10.000 i banken for, at hun kunne flytte hen til det her sted. Men da jeg loggede ind i spillet, så kom jeg til at se, at den faktisk havde taget rigtig, rigtig mange ting med fra hendes gamle husstand, som ligger inde i deres inventarliste. Og nogle af de ting har jeg flyttet ind i huset. Det vil sige, hvis man har set de afsnit, jeg har henvist til før, eller var med på Twitch, så vil man se, at der er nogle ændringer her i huset. Jeg har taget nogle af de ting og flyttet dem med ind i huset. Det betyder blandt andet, at børnene de har kunnet få sig en lille computer inde på det ene af værelserne. Og det er jo en rigtig, rigtig dejlig ting. Det betyder også, at der er kommet lidt tæpper og lidt forskelligt ind. Men i hvert fald så vil jeg sige, at det her med den gamle computer på børneværelset, det er en seriøs opgradering. Jeg forestiller mig selvfølgelig, at Diana skal betale de her penge tilbage, men jeg vil ikke begynde at gøre det endnu, fordi jeg har ikke solgt det hele i hendes inventarliste. Og så længe jeg ikke har det, så tænker jeg ikke, at jeg vil gøre det. Det kan være, at vi når for det gjort i løbet af det her afsnit her. Det ved jeg ikke. Vi har 3 babyer. De er herovre, og det er sådan, at den der notifikation med, at de må blive ældre, den er faktisk allerede kommet frem. Og det vil sige, at når vi synes, vi er klar til det, så må vi faktisk gerne gøre dem ældre, og det tænker jeg, at vi er lige om lidt. Helene her, hun mangler lige lidt at arbejde på sine karakterer i forhold til at kunne komme til at flytte hjemmefra. Og det giver hun så altså til nu. Imens så får mor Diana alle de her tumlinge her, eller babyer er de jo sådan set, hun får dem gjort ældre. Og den første var her, og når hun har gjort det, så går hun ud og laver sig lidt nyt mad. Så har vi altså hele 3 tumlinge på én gang, som vi skal til at have gjort klogere. Det skal nok blive hyggeligt, synes jeg, men også en lille bitte smule stressende. Drengene de er ved at indvige fodboldbordet. Jeg tænker, det er en rigtig god måde at starte det nye hus på. Jeg tror, de er glade for, at de er kommet et sted hen, hvor der er lidt flere legesager osv. Heldigvis så har Diana taget en lille smule rester med fra det gamle køleskab, så hun har lige mulighed for at få en lille bitte smule puttet i de her tumlinger, når de bliver ældre. Hvad var det her? En vildbasse? Det skal nok blive hyggeligt. Ej, men altså, det er hyggeligt med de her 3 tumlinger, selvom jeg godt ved, jeg kommer til at synes, det er vildt, vildt stressende. Der er heldigvis mad til dem alle sammen at få. Og så kan vi sælge de der vugger der. Det giver os jo også en lille bitte smule penge. Så jeg er rimelig sikker på, at de der 10.000, dem skal vi nok snart nå at få fundet. Så er det tredje og sidste baby, der bliver ældre. Og mor Diana, hun skal vel egentlig også snart føde, skal hun ikke det? Hvor langt er hun egentlig? Hun er, det er noget, jeg ikke bliver se. Jeg tror, der er 21 timer eller sådan noget. Et englebarn, det kan vi godt bruge. Og det er også et barn, der skal spise noget salat. Jeg skal lige tage barnet i stedet for Diana. Det er nogle gange, det hjælper på hele processen. Okay, så glitcher hun lige ind igennem vuggen der. Ej, hvor er den fin. Den har en mega farverige trøje her. Den er da rigtig, rigtig flot. Men lad os bare lige komme af med de der vugger der, fordi så kan jeg også lige vise jer, hvad det egentlig er, jeg mener med, at de har rimelig meget i deres inventarliste. Prøv at se her, de har faktisk alle de her ting med, og noget af det er selvfølgelig noget, som vi skal bruge i forhold til at få haven ordnet og sådan noget. Men mange af de her ting her, dem har vi jo inde i huset, så dem er der ikke grund til andet end at sælge. Så mon ikke godt, vi kan nå op på de der 10.000. Jeg ved ikke, om det er alle de ting, som vi har sat ind i det der hus, efter vi købte det. Jeg er faktisk ikke helt sikker på det. Men i hvert fald, så skal jeg nok på et eller andet tidspunkt lige få solgt alle de her ting, og så må vi se, om ikke vi når op på de 10.000. Men det bliver altså ikke lige nu, for lige nu er jeg bare sådan rimelig ivrig efter at komme i gang med at spille videre. Vi har 2 iPads, så på den måde så er der også mulighed for, at de her tumlinger, de kan træne forskellige færdigheder. Jeg ved ikke lige, hvorfor Diana, hun ikke er gået i gang med at lave det mad der.
Så gik hun i gang. Jeg var lige blevet helt nervøs, fordi jeg lavede en stream den anden dag, hvor jeg havde problemer i min Legacy Challenge familie. De kunne heller ikke rigtig lave mad. Det er sådan helt underligt at skulle være i et nyt hus, men også dejligt på mange måder. Jeg tænker, at hvis nu vi fik ham her til at blive en smule musikalsk, kunne det ikke være lidt sjovt? Okay, han kan simpelthen ikke spille på violin. Hvorfor kan han ikke det? Okay, det her er simpelthen en violin i normal størrelse. Der findes åbenbart også en børneudgave. Den skal vi da have fat på i stedet for. Men så kan han lige få lov til at øve sig i noget maskinskrivning i stedet for. Hvordan går det med ham her? Og skulle han ikke læse nogle lektier? Nej, det skulle han faktisk ikke. Det var kun hende her, der havde brug for nogle lektier. Hun har så til gengæld også brug for noget sjov. Men det er et spørgsmål om ikke bare hun skal have lov til at sætte sig ind i den nye... stue her, og så kunne hun se noget madlavningsprogram, fordi så kunne hun nemlig også blive klogere, og det er en rigtig, rigtig god ting at blive. Der er sådan et fint lille læsehjørne her også, som man kan sætte sig i, hvis man skal læse lidt. Men jeg synes også, at det bliver lidt sjovt at have sådan en rigtig stue til dem, hvor de kan hænge ud og hygge. Nu kan I prøve at se de her to tumlinge her, de sætter sig her og giver sig til at læse alle mulige forskellige ting. Så snart Diana, hun er færdig med det mad der, og det er hun faktisk nu, så mangler hun godt nok noget sjov, men jeg tror, at det ville være en rigtig, rigtig god idé, hvis hun lige fik pottetrænet nogle af de der tumlinge der, fordi det får vi seriøst brug for. Lær at bruge potten, og så starter vi bare med Julie. Det ser ud til Julie, hun sidder helt herinde og spiser, så er det nok derfor, at moren ikke sådan umiddelbart lige tager fat i hende. Og ham her, hvem er det? Det er Henrik, han er gået ind for at lege med dukkehus. Hvor er det fint. Det ser ud til, at Josefine er noget mere klar til at kunne lære at bruge potten, så lad os lige håbe, at vi kan få Josefine til det. Fordi på en eller anden måde, så skal vi altså have gang i det her pottetræning. Det bliver en rimelig stor ting at få trænet alle de her babyer til pottetræning. Okay, moren har simpelthen pludret med dem, mens de sidder der på iPad'en. Det er jo sådan set fint nok. Men skal vi ikke håbe, at hun går ud og laver noget pottetræning nu? Det vil da være dejligt. Og så imens, så kunne vi måske få teenage-datteren til at gå ud og begynde at plante haven. Vil det ikke være sådan et job, som en teenager kunne gøre? Så er pottetræningen i gang. Det skal nok blive hyggeligt. Tre tumlinger at følge med i de forskellige færdigheder på, det er lidt vildt. Så fik jeg lige indrettet haven en lille bitte smule. Bare sådan råt for udsødet. Jeg forestiller mig egentlig, at moren skal have nogle forskellige ting heroppe, som hun kan passe og pleje af planter, som hun sådan prøver at gøre lidt bedre. Og ellers så skal vi selvfølgelig have lavet et rigtigt planteområde. Lige nu der er det altså bare planter, der bruger vildt, fordi det tænker jeg, sådan er det egentlig tit, når man flytter ind. Så fik jeg solgt lidt mere igen, og prøv at se, nu kan I se, at vi har 12.000. Så det vil sige, at de 10.000, vi skylder, dem kan vi faktisk allerede godt få afbetalt. Så det tænker jeg egentlig lige så godt, vi kan gøre med det samme. Så vi siger lige money 2.661. Sådan der. Og så skylder vi ikke en krone væk mere. Fedt. Og vi har god plads herude til at få lavet forskellige ting. Og vi har stadig flere ting i vores inventarliste. Så jeg behøvede slet ikke at være så bange for det her sidste gang i forhold til, at jeg gerne ville have sat nogle planter og sådan nogle forskellige ting ind. Dengang jeg byggede huset. Det kunne jeg sagtens have gjort, men det gjorde jeg ikke. Nå, lad os se, fordi vi er jo altså ved at have moren til at pottetræne et barn herude, og det er jo sådan set godt nok. Jeg skal lige vende mig til det her med igen, at man skal styre alle simmerne, fordi jeg ved ikke, om jeg fik det sagt, men den anden dag, der lavede jeg faktisk en temmelig lang stream, 13 timer streamede jeg, primært med min Legacy Challenge, også lidt med den challenge, der hedder Renovation Challenge, og der styrer jeg jo egentlig kun dem, som det er nødvendigt at styre, sådan som hovedregel, det vil sige dem, vi skal bruge videre i challengen. Men her, der er det jo altså lidt noget andet, der skal jeg jo faktisk styre dem alle sammen. Og jeg kan se, mor Diana, hun er godt og grundigt træt, så det kunne godt være, at vi lige skulle få hende til at sove en lille smule, og så kunne det godt være, at vi kunne bruge den her teenager til at pottetræne nogle af de der babyer. Lad os lige prøve at se, om ikke Julie, hun er ved at være klar til at blive pottetrænet, fordi hun kan jo ikke... Hun kan jo ikke spise for evigt, tænker jeg. Hun var faktisk også gået i gang med at lege med dukkehus. Det vidste jeg egentlig ikke, at toddlerne de også kunne. Men det kan de åbenbart. Jamen, det er jo fint, så har vi jo masser af ting her, de kan lave for at få deres skills op. Det kan selvfølgelig godt blive lidt en udfordring, det her med, at vi har tre toddler, fordi vi har jo ikke, vi har jo egentlig ikke senge nok til dem alle sammen, men det må vi prøve at se, om ikke vi kan finde ud af. Julie, hun er temmelig vred. Hun har ikke lyst til at skulle ud
at gøre noget som helst på potten nu, men jeg tror, at det er godt, hvis vi lige får lært dem alle sammen at bruge potten. Og det vil sige, når hun er færdig med den der baby, så skal hun over til Josiah Scott og også have Josiah til at bruge potten. Så er det sat i kø, men om det kommer til at virke, det ved jeg ikke. Hov, der er nogen, der er gået i skole allerede. Skulle hun egentlig ikke også i skole, hende her? Hvorfor i alverden skal hun ikke i skole? Ej, det skal hun da også. Hun kommer alt for sent i skole i dag. Det er der ikke noget at gøre ved. Vi har fået regninger i postkassen på 2.000. Okay, dem har vi så lige råd til at betale, så det kan godt være, at vi skal have nogen ud at passe haven for lige at få nogle afgrøder der. Hov, der er simpelthen et hus herovre, der lige kommer i vejen. Jo, men sådan er det jo, når man lige starter ud et nyt sted, så der er altid mange udgifter i forbindelse med en flytning og sådan noget. Sådan er det altså også her. Det er der ikke så meget nyt under solen ved. Men jeg håber lige, at hun kan nå at få pottetrænet de to tumlinger, der er. Fordi så snart de har fået deres pottefærdighed op, så de selv går på potten, så er det egentlig sådan rimelig nemt at have med at gøre. Men indtil da, så er det ikke sådan helt vildt nemt at have med at gøre. Når først jeg lige får vendet mig til, hvor rummene er her og sådan noget, så er jeg ret sikker på, at vi bliver glade for at have det her hus i et plan. Josiah er faktisk lidt trist, så det kan da godt være, at han bliver glad nok ved, at storesøster kommer og tager sig lidt af ham med noget, pottetræning. Jeg tog bare lige, at han udnyttede hjælpen i den der staveprøve. Det er sådan lidt forskelligt, om jeg gider rigtigt at læse dem. Tidt så klipper jeg dem egentlig bare ud her på 100 Baby Challenge, fordi jeg synes, når først man har fået dem nogle gange, så er de som relativt kedelige at tage stilling til. Så var der en, der var færdig på potten der. Og hvad var det så, hun gerne ville? Hun er meget, meget vred, og jeg ved, om ikke det bare er, fordi hun er søvnig. Eller bare, det er selvfølgelig ikke. Men hun ved selvfølgelig ikke, hvor sengen er, men jeg tænker, vi tager hende herind. Og så prøver vi lige at se. Hun sætter sig simpelthen der for at prøve at tale med Josiah om, at han skal ud og bruge potten. Okay, hun går i skole. Hun når ganske enkelt ikke at få ham til at bruge potten. Det er også okay. Hun skal jo ligesom passe sin skolegang. Jeg ved ikke, om vi får hende forfremmet i dag. Det kunne også godt se ud, som om Josiah han faktisk bare har bruttet lidt i sin ble. Og det kan man selvfølgelig godt komme til i sin husstand her. Når der er så mange babyer. Men vi kan da i hvert fald lige give ham noget at spise. Og en af de andre ting, jeg fandt i inventarlisten, som jeg blev rigtig, rigtig glad for, det er den her skraldespand. Fordi den har virkelig givet os mange penge hen ad vejen, og det skal den sådan set fortsætte med at gøre. Jeg skal lige have den til at blive grøn igen, sådan at vi kan bruge den igen. Sådan der. Lige prøve at se, om ikke vi kan få alt det fordavet med her væk, fordi det gør sig ikke så godt. Hvad vil han nu? Vil han sove derop, eller vil han spise derop? Han vil spise derop, og når så han har gjort det, så kan vi lade ham tage en lur herover, fordi vi har ganske enkelt ikke tre tumlingesenge. Så de kan bare ikke sove på samme tid. Hvad med det her med? Det er også fordavet. Det prøver jeg så også lige at se, om ikke jeg kan få ind. Og så skal jeg også lige se en helt anden ting, fordi spørgsmålet er, om jeg overhovedet har fået sat de der lamper op. Se, det har jeg ikke, som gør, at toddlerne de ikke vågner hele tiden. Heldigvis så havde jeg da nogle flere af dem i den der inventarliste der, men lad os så lige prøve at se, var det rent faktisk en tumling, der var vågen? Der er i hvert fald en tumling her, som har sovet lidt, men som har brug for noget mad. Så det er måske meget smart lige at give den tumling noget mad. Så er der en tumling her, der sover udmærket, og der er en tumling her, som har sovet lidt, men skulle have noget mad. Det var den, vi lige havde kigget på. Og så var der denne her tumling her, der bare trænger til at sove. Og spørgsmålet er, om ikke man så skal have lov til at komme ind og sove i en toddlerseng. Det tror jeg faktisk, man skal. Hov, så er der velkomstkomité. Og lad os nu lige se, fordi det kan jo være, at der er nye mænd i den her komité. Lad os lige prøve at se. Det her, det er Ivan. Det her, det er Sten. Det her, det er Mortimer, og det her, det er Jens. Og jeg tror ikke, der er nogen af dem her, vi kender. Jeg tror simpelthen ikke, der er nogen af dem her, vi kender. Så uanset hvor sulten du er, Diana, og hvor meget du skal på toilettet og alt muligt andet, så skal du altså herop og snakke med nogle nye naboer. Og du inviterer dem egentlig bare indenfor. Og så giver du dig egentlig bare til at præsentere dig for alle de her simmer. Der er egentlig ikke så meget andet at gøre, end at bare komme til at kende de her mænd på godt og ondt. Hvad? Så siger han måske næste gang. Jamen hallo, du er jo selv kommet. Ej. Her troede jeg lige, det ville være nemt for os at komme til at være nogle mænd at kende.
Og vi har en tumling, der er bange, men så er der ikke så meget andet at gøre, end at give sig til at se nogle tumlingevideoer. Så kan man ligesom lære det lidt. Men nu får hun heldigvis snakket med de her mænd, og igen så skulle vi lige have kigget på med hendes graviditet. Nyt barn fra en ny baby, den gælder stadigvæk i 13 timer. Så det er simpelthen det her med, at hun har opdaget, at hun er blevet gravid, og så har de også haft noget med nogen, der blev ældre og sådan nogle forskellige ting. Så der går lige lidt tid, inden hun er klar igen til at få nogle flere babyer. Men så må hun jo bare snakke lidt med de her simmer her. De sladrer allerede lidt om naboerne, tænker jeg. Jeg synes egentlig, at det går okay i det her afsnit, sådan med lige at få præsenteret tingene. Det tager altid lige lidt tid, når man ændrer tingene, og sådan lige skal have sat haven op, og lige skal have vist jer rundt, og man lige skal have simmerne til sådan at blive glade igen, og komme ind i en rytme. Men jeg synes egentlig, at vi klarer det udmærket, og Diana får i hvert fald mødt nogle nye, og det må være noget af det allermest vigtige, tænker jeg, i forhold til, at hun kan få den her baby-ting til at fortsætte. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Det er godt, at jeg lige skulle se på det. Hvor mange børn har hun egentlig fået? Der er faktisk ikke så lang tid, til hun bliver ældre. Der er nogen, der siger, at man kan nå at få 28 børn i sin livstid, hvis man sådan lige gør sig nogenlunde umage i den her. Og indtil videre, så har vi altså 13 børn. Og det må da sige sig at være rimelig godt gået i forhold til, at hun stadigvæk kun er ung voksen. Så er der da håb for, at vi kan nå de 28. Ikke mindst fordi, vi får tvillinger og sådan noget. Rigtig mange af gangene også. Den baby, der ikke sover, og som er lidt for bange til at sove, kan egentlig lige så godt komme op og tage noget mad lige så stille. Det giver mere mening at gøre det på den måde. Børnene har det godt nok rigtig dårligt i skolen i dag. Og jeg tror altså ikke rigtigt, vi får hende her til at blive forfremmet, fordi hun er ikke engang oppe i den høje. Og hun har det også virkelig, virkelig dårligt. Så det tror jeg ikke kommer til at ske i dag, men det gør heller ikke noget. Det går nok alt sammen. Så har vi også dine teenager, vi kan bruge bare lige lidt længere. Det kan godt være nødvendigt med de her 4 tumlinge, eller 3 tumlinge, fordi lige om lidt, så får vi jo en baby mere. Og så kan vi jo faktisk risikere, at vi skal stå alene med 4 tumlinge. Det vil være lidt vildt, for der går lidt tid, før vi får de her tumlinge op i færdigheder. Måske skal den der tumling godt tage en lur, jeg ved det faktisk ikke. Hov, er de der mænd forsvundet igen? Nej, han står derinde, han gør simpelthen yoga inde i soveværelset. Men det er jo næsten... Altså, det er jo lige ved, at det er et tegn, at han stiller sig her ind i vores soveværelse. Jeg tænker, at vi løfter humøret og fortæller en vittighed til ham. I virkeligheden, så sidder de begge to herinde i stuen, eller inde i soveværelset. Det er måske i virkeligheden et godt tegn. Be ham et lån. Nej, det tror jeg faktisk ikke lige, vi har brug for. Vi har lige fået en rimelig pæn... sum penge fra forskellige salg i forhold til, at vi lige er flyttet ind. Okay, så har vi altså børn hjemme fra skole, og jeg er sikker på, at hende her, hun ikke er blevet forfremmet. Men for en god ordens skyld, så må jeg hellere se over middel. Topkarakter. Så må vi gøre Henrik ældre. Og middel. Okay, så vi skal have gjort Henrik ældre. Var der ikke også noget med, at vi havde en... kage i vores køleskab? Det mener jeg faktisk, vi havde. Da-da! Den er simpelthen lige her. Så er der jo sådan set ikke andet i det, end lige at tage Henrik hen til den her kage. Og så få ham til at lave en aldersovergang. Det er der til at have med at gøre. Pus lysene ud, og så er det simpelthen bare klaret. Okay, nogen bliver rimelig hysteriske. Det er vist hende der teenageren. Hun er sønderknust. Hvad er der sket med hende? Hold op med at kigge på mig. Okay, det er sådan typisk teenage ting. Det kan man ikke rigtig gøre så meget ved. Men moren, hun går egentlig bare i seng, når hun har snakket lidt med de mænd der. Så har vi nogen, som hun kan blive bekendt med senere. Og nu har vi 3 tumlinge, der sover. Se, det er jo altså en god ting. Og vi har Henrik her. Hvorfor er han gået? Nå, det er Ivan, der er gået i seng. Okay, han var så også temmelig træt. Egentlig ikke så sært, at han ikke fik topkarakter. Men jeg synes også, det er rigtig fint, at Henrik gjorde det. Og kommer han ikke snart ind, eller hvad? Okay, han taler ganske enkelt med en eller anden. Det har du altså ikke tid til endnu. Du skal blive ældre. Hen og puste lysene ud i stedet for. Det er meget, meget bedre for dig. Det virker som om moren, hun ikke kan gå i seng, når de der 2 herrer, de sidder i hendes seng. Så hun låner altså lige en af teenage-døtrenes senge i stedet for. Og så får vi altså have overgang på Henrik her. Hvad er det, han er? Han er kleptoman. Og så ved vi ikke, hvad han skal være her. Han bliver snop. Og så skal vi have fundet en her, og det bliver noget sportshalløj til ham. Sådan der. Så er Henrik simpelthen klar.
Og så kan jeg ikke huske, er det så noget med, at han egentlig ikke skal i skole i morgen, eller hvordan er det der? Jeg siger lige tilføj fødselsdagslys, sådan at den kage der, den er klar igen. Og så sætter vi ham ind og sove herinde i drengeværelset. Han sover lige her. Måske skulle vi i virkeligheden have haft lavet, i stedet for at lave drengeværelse og pigeværelse, så skulle vi måske have lavet et børneværelse og teenageværelse. Men vi har jo som regel ikke særlig mange teenager hjemme. Det kan også være, at vi bare skal have bygget ud med et teenageværelse på et eller andet tidspunkt. Eller så er det bare noget af det, der får dem til at tænke, åh, jeg skal flytte hjemmefra. Fordi jeg magter simpelthen ikke at være sammen med mine søskende på den her måde, sådan helt tæt. Hov, Henrik, fik du tilføjet nogle lys her i? Gjorde du faktisk ikke? Så prøver vi lige igen, fordi din søster, hende har jeg sat til alt muligt. Hun skal både spise sig ud i haven og vande og ordne ukrudt og alt muligt forskelligt. Og jeg kan godt se, at selvom jeg lige har bygget det her hus om, så er der allerede forskellige ændringer, jeg gerne vil have lavet. Jeg har ingen idé om, hvor langt det her afsnit det er blevet, for jeg har været ude og ordne alt muligt byggemode indimellem, som jeg selvfølgelig skal klippe ud osv. Men jeg håber, at du har hygget dig med at se med i det her afsnit nummer 50 af 100 Baby Challenge. I hvert fald så er det rigtig hyggeligt, at du gør det, og jeg håber måske også, at du har lyst til at lægge en kommentar. Hvis ikke du allerede er subscriber herinde på kanalen, så må du selvfølgelig rigtig, rigtig gerne lide det. Hej hej!